Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. Lige pt. Er jeg i gang med at skrive noget timelapse, og jeg fik den der controller der til at virke, så det er mit gamle system, som er basically bare sådan en controller her, som der også sidder på kamera, og så kan jeg se her på den her lille skærm, der ved jeg ikke om I kan se, så kan jeg se hvor mange billeder der er tilbage af timelapsen, hvornår den tager et billede osv. Så det er ret lækkert. Jeg har nemlig rigtig gerne prøvet at lave sådan en timelapse af sne, dog så tror jeg ikke det bliver så godt, før man tror man skal minimum være der sådan 2-3 timer eller sådan noget, 2 timer måske, før det skal blive godt, tænker jeg. Men jeg er desværre lidt syg. Jeg ved ikke om I kan høre det måske, min stemme er lidt fucked. Jeg ved bedre, men jeg har sygt ondt i halsen osv. Og i morges, der var, ja, det var så mærkeligt, for jeg havde det så mærkeligt i min krop. Jeg har aldrig haft det så mærkeligt, for jeg følte, at sådan skulle knække mig. Og så havde jeg sådan lidt ondt i halsen, og det var sådan en mærkelig følelse. Men det gik, er heldigvis gået væk sådan nogenlunde nu. Jeg skulle heller ikke rigtig knække mig. Det føles bare som om, jeg var så tæt på at knække mig. Men i dag, der ved jeg ikke rigtig, hvad der skal ske. Jeg tror, jeg skal lave et par timelapse, fordi det har lyst til. Jeg føler ikke rigtig, jeg har lavet nogen ordentlige nogen her på det seneste. Så nu prøver vi at se, om vi kan. Og så, jamen, så ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad der skal. Måske skal jeg lave lidt secret noget. Jeg ved det faktisk egentlig ikke. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal, ja, komme i gang med dagen. Men ikke se, det er simpelthen den der controller, der tæller ned og viser, hvor mange billeder der er tilbage. Og så det her op, det er jo så det kamera, jeg låner. Det er ikke mit eget kamera, det er faktisk kamera, jeg låner til jer, der ikke vidste det. Og så, ja, så står den bare og skyder der, og så er det selvfølgelig den der controller herop. Jeg ved ikke, om I kan se den, men det er den, der ligesom gør, at jeg kan lave timelapse. Så det er rimelig nice. Super duper. Til jer, der spørger, så er, ja, jeg ved ikke engang, der er en masse crap her, min mormor har lavet. Der er grøntsager og rugbrød og så videre. Det er lækkert. Jeg sidder og laver sådan et lidt hemmelige ting, jeg sidder og arbejder på, og det skal nok komme frem på et eller andet tidspunkt. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan fanden jeg skal have gjort det hele. Og altså, jeg vil ikke sige, det er hemmeligt. Det er noget nyt, jeg vil starte op på og begynde på. Men der er en ting, jeg faktisk har ville have snakket om for noget tid siden. Noget, jeg har sådan hele tiden sagt, at jeg gerne vil snakke om, men ikke rigtig har fået gjort det. Og det er omkring droner. Måske er der nogen af jer, der ved det, men jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ved det. Men at flyve drone i Danmark er faktisk ulovligt. Jeg ved ikke, hvor mange der vidste det. I don't know. Der er nogle regler inden for det, og jeg tænker, at vi lige skal ramme de regler op, der er sådan lige pt. Under den danske lov. 1. Du må ikke flyve højere op end 100 eller 150 meter, tror jeg det er. Jeg tror, det er 150 meter. Du skal minimum flyve 150 meter inden for tæt og bebygget område. Det vil sige altså byer og alt sådan noget der. Og så er der noget omkring, jeg tror det er 5 km væk fra lufthavne og alt sådan noget der, militæret og det kongelige, tror jeg det er. Og så kan jeg ikke lige helt huske den sidste. Så de er rimelig skrappe, de regler der. Og jeg ser nogle gange nogen, der skriver at til mig, at det er ulovligt, og man skal have dronebevis og alt sådan noget der. Og til det har jeg bare at sige, at jeg vil hellere tage chancen og så bare flyve, som det nu er. Det er ikke fordi, at jeg flyver fuldstændig retard, som måske nogen, der vil gøre. Det er ikke fordi, jeg deciderer sådan forstyrrer folk med at flyve ind i deres haver og bare totalt irriterer på sådan noget. Jeg flyver lige hurtigt over, hvis jeg flyver over huset og sådan noget, så det er en rimelig høj. Jeg flyver rimelig højt over dem, så man nærmest ikke kunne lægge mærke til det. Jeg ved godt, for eksempel, jeg kan finde på at flyve ind i byer og sådan noget der. Det ved jeg godt, at hamrende er ulovligt. Men jeg synes bare, at det er ikke fedt at flyve drone, hvis man skal gå efter de regler. Så er det jo kun, det er kun strande, og det er marker, du må flyve på. Hvor fedt er det? I ja, super fedt. Og så er der sikkert nogen til MFUTE. Kan du ikke bare få sådan et certifikat / bevis, dronebevis? Det vil jeg også gerne, hvis det ikke kostede 9.000 kroner. Mellem 9 og 10.000 kroner koster det at få et dronebevis. Det er så latterligt. Det er så latterligt, at det skal koste så meget for at fucking flyve en drone. Men det koster det altså. Det kan ikke engang betale sig, fordi at jeg har set i en artikel omkring det. Og der siger de, at hvis man bliver taget i det, så får man en bøde på omkring 3.000. Det vil sige, at du kan få 3 bøder. Det vil sige, at det kan ikke engang betale sig at tage det der dronebevis der. Medmindre du skal lave sådan noget filmmaking-agtigt noget, hvor du ligesom lever af det. Så kan det godt betale sig. Jeg bliver bare nødt til at tage chancen, og så må jeg det briste eller bære. Hvis jeg bliver stoppet, så bliver jeg stoppet. Men jeg ved ikke, hvordan politiet har det, men jeg har ikke rigtig hørt nogen, der er blevet stoppet. Jeg tror, at de er faktisk, så længe man ikke flyver fuldstændig retarderet, og bare flyver sindssygt hurtigt, og flyver over folks hus, og forstyrrer folk, og generer folk, og sådan laver balladeagtigt, så tror jeg faktisk, politiet er pænt i glæde for, hvad hele er det. Det var egentlig det. Nu ved I det, og jeg bliver bare nødt til at tage chancen. Sådan er det. Det ved også mange andre, der gør. De fleste, der flyver med droner, har ikke noget bevis. Så, og sådan er det. Så må I være sure og have ondt i røven og så videre. Jeg gider bare ikke at betale 9.000 for et fucking bevis. Til jer, der spørger, hvad det er for noget mad, så det er noget, der hedder mørbrødgrøde. Jeg er ret sikker på, det er bare noget mørbrød med noget sovs og noget perleløg-agtigt noget, og så ris.
Og det smager sindssygt froderen. Jeg tror, jeg vil gå mig en tur på i hvert fald 5 km nu, fordi at så får jeg bare lavet lidt motion. Eller det er faktisk okay meget. Det kan godt være, der er nogen, der ikke tænker, det er meget. Men for sådan en stor gut som mig, så forbrænder jeg så lidt for pulsen op, når jeg går. Og det er godt, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal ud og gå. Og jeg vlogger altså lige på telefonen, fordi at jeg gider ikke have det her store kamera med, at jeg tænder at gå og holde med. Så det er altså lidt nemmere med en telefon, så ja, så er det. Er du sindssyg, der er kommet meget sne, mand. Jeg er lige nu ude at gå. Jeg ved ikke, om I overhovedet kan høre mig, men det sneer sindssygt meget. Det er helt sindssygt. Men jeg fortsætter, fordi at sådan er jeg. Det er sgu egentlig meget. Det er ikke sjovt, men jeg kan godt lide at gøre sådan noget, der er lidt hårdt. Men jeg ved ikke, hvor langt jeg kommer til at gå. Nu ser jeg, hvor meget jeg kan orke. Jeg tror, jeg presser mig selv ind, til jeg ikke kan mere og ikke gider mere. Så vi fortsætter. Der er altså et eller andet bare ved at gå sådan et sted her, hvor der bare er masser af sne, og så bare ingen mennesker og ingen biler. Der er lidt biler, men der er et eller andet følelse, der bare er, jeg bare elsker. Det er sygt lækkert. Nu kommer der selvfølgelig lige en bil, men jeg tror, jeg er omkring gået 3 km, og jeg skal bare ud og gå, indtil min krop siger stop. Hold nu kæft, hvor er det dumt, det jeg er gang i. Ej, nej, jeg går i stik. Blæsende, snigende modvind. Hvor er det lækkert. Jeg besluttede mig for, jeg tænkte lige da jeg startede, om jeg skulle gå 10 km, så jeg tror sgu ikke lige, jeg kan, men nu går vi efter det. 6 km, fuldstændig smadret, men vi fortsætter. Det er dumt, det her. Så er der kun 1 km tilbage. Hold kæft, jeg er træt nu, mand. Er der dum hoved, mand. Det var en dum idé på en eller anden måde, men jeg glæder mig til, at jeg er hjemme. Jeg har gået modvind i sådan 2 km, og bare er sne, der bare smadret op i mit hoved. Så det har været super dejligt. Jeg er træt nu. Så folkens, jeg er hjemme nu. Hvor er der sindssygt en tur, mand. Jeg fatter simpelthen ikke. Til sidst tænkte jeg bare, hvad fanden er det egentlig, jeg har gang i. Det var en lidt længere tur, end jeg lige havde forventet. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville gå 10 km, men nu presser jeg mig selv lige lidt. Det er sundt at gøre det en gang imellem. Til jer, der gør mig se noget om det, så står det altså her. Jeg ser, der står 10 km, 10,5 km, hvor mange kalorier er sådan noget. Man kan ikke helt regne med kalorierne, fordi at det har noget at gøre med, at den ligesom ikke kan regne hvor hurtigt min puls går osv. Men sådan cirka, og det tog rigtig lang tid, 2,5 timer. Jeg gik heller ikke særlig hurtigt. Til sidst gik jeg simpelthen bare så langsomt, også fordi det var på sne og sådan noget. Det var sgu hårdt, det var en stressning. Men lækker, når det overstod, det var en vanvittig tur. Måske skal man lave sådan en gang om ugen, hvor man lige går sådan 10 km. Det er i hvert fald vanvittigt. Og så her i morgen, der skal jeg spinde, og så forhåbentlig fredag, der skal jeg spinde noget bold også med Ronny. Så vi får lavet lidt portion her, det er lækkert. Men jeg tror, at jeg nemlig rundt vloggen af nu har ingen anelse om, hvor langt den er blevet faktisk. Men ja, jeg tænker ikke bare, vi ses igen i morgen. Jeg er fuldstændig smadret nu, jeg skal i seng. Jeg redigerer først i morgen, fordi jeg magter det simpelthen ikke nu. Vi ses. Elsker jer derude. Hej hej.